Det hele startede med Adam og Eva, hvor Eva hun blev lokket af slangen til at smage et æble, som var forbudt. Efter Eva havde spist af æblet, lokkede hun Adam til også at smage. Æblet gjorde, at de følte sig pinligt berørt over ikke at have tøj på. Da Gud fandt ud af, hvad Adam og Eva havde gjort, gav han dem en straf. Straffen blev, at Adam og Eva ikke længere kunne bo i paradiset, og samtidig så måtte Adam slide for at få mad, og Eva måtte føde sine børn. Derfor forviste han dem ud fra paradiset, ud til en verden med ondskab, og hvor man ikke længere var udødelig. Alle mennesker er født med en fri vilje til at vælge det gode eller fravælge det gode. Og Eva hun valgte så at fravælge det gode her. Heldigvis er Gud en tilgivende Gud, og han tilgiver og elsker alle, uanset hvad de har gjort. Hvordan kan Gud tilgive alle, hvis det også er et helvede, hvis fårene skal skilles fra bukkene på dommedag? Nogen mener, det var fordi Jesus tog ned til helvede og lukkede dørene, så der ikke længere kan komme folk ned i helvede, men alle bliver nødt til at komme op i himlen. Samtidig er der andre folk, blandt andet præster, der mener, at helvede stadig findes. De mener også, at hvis nyfødte børn ikke når at blive døbt, før de dør, så kommer de i helvede.